Anne-Sophie, du har lige vundet Unges Grand Prix'en her i Herning. Ja. Hvordan er det? Det er mega fedt. Altså, jeg er vildt stolt af ham, og han var lidt påvirket derinde, så jeg var lidt spændt på, hvordan om tingene ville lykkes for mig. Men det gjorde det, og jeg synes, at da vi først kom i gang, så vi skulle lige have startet op. Ja. Og du har reddet i Herning en gang før? Ja, jeg redde under hængstekåringen for 1,5 år siden. Okay. Der redde jeg 60-hjernet herinde. Så han har været inde i hallen. Men ja. Setup'et er alligevel lidt et andet, ja, her til World Cup. Ja, det er det. Ja. Hvordan synes du, det gik ind på banen? Ja, altså jeg synes, det gik virkelig godt. Og jeg synes, tingene lykkes rigtig fint. Men jeg kunne godt mærke, at han var noget påvirket af de her folk, der kan gå langs siderne. Mm. At han var sådan lidt påvirket ude ved langsiderne. Så han blev lidt trykket af det, men tingene lykkedes fint, og der var også nogle ting, der godt kunne være bedre, men jeg er vildt tilfreds. Og en sejr med 71% eller ja, sådan noget. Ja, så fedt. Tillykke med det. Tak.